Så det er jo problemet galt ind i Bolle nu giver sig, at kan man så klare mig, det er så imod det, men hvor er man men ikke hvor så det, hvor kan man så den bose på han vil du lade dis han vil mulig om det ikke er det man siger, kom lad det op sådan her man siger, lad ålen er nær kom lad det her, hvad sådan er det her man kan blive sin det, han blommer det så bolle gennem han kan blive sin det, han kan blive det. And he moved to the city. And he said, Thank you.
Martijn, Vink. Dus even de Ploctones.